til. Den der 5.000, den bliver jeg tættere, den her. Mangler kun 5. Det er noget. Hey, Dennis Apple Freak her. Velkommen til 8. december. Det bliver pisse hyggeligt. I dag der, skal det handle om iTunes. Og den kender vi alle sammen godt, hvad iTunes er. I dag der er der noget lidt andet, måske. Det udkom den 9. januar 2001. Men faktisk så har det været ude siden 98. Dengang der hed det SoundJam MP. Det var ikke Apple, der havde det. De købte så det her SoundJam MP i 2000 og lancerede det så som iTunes i 2001. Det er. Og ideen med det var, at du kunne købe musik online. Det var det digitalt download, det var lidt mærkeligt på det tidspunkt. Og at du primært også kunne bruge det til at overføre den musik, du havde købt til din iPod. Og senere hen, så kom der så blandt andet, du kunne købe film og podcast og i nogle andre tv-serier og sådan lidt, ikke? Og det er et program, som følger med på alle Macs, du køber. Det er den, der er den primære musikafspilningsting, eller podcast, eller film, eller hvad det nu kunne være. Og det kan sådan faktisk også fås til Windows, sagtens. I dag, der er det Apple Music primært, og der kan du ikke downloade, som jeg også sagde i går, ind på Apple Music, tage et album, gemme det til et bibliotek, og så køre det ned på en iPod, medmindre det er en iPod Touch. Det kan du ikke, fordi der er nogle rettigheder, og det er sikkert sådan noget med, at du så ikke bare kan køre det ud på en CD, og så sælge det som piratkopiering, og så har du kun betalt dit, hvad du betaler for Apple Music, men så kan du så købe det, og det kan du ikke. Nok primært, fordi der ikke rigtig nogen, der bruger CD'er mere. Og iTunes har også haft mange forskellige features i løbet. En af dem, som stadig er den, der hedder Genius, hvor den selv tog det musikbibliotek og genererede nogle spillelister sådan med forskellige ting og sådan noget. Gav dig forslag til, hvad med det her og sådan noget. Apple Music, der er det bare den, der hedder til dig. Der har været meget andet, der var før Apple Music, der kom noget, der hedder iTunes Radio. Faktisk bare var sådan en radiofunktion. Der var også nogle forskellige spillelister, men du kunne trykke play, så var det du hørte. Du kunne ikke selv sidde og vælge sang og sådan noget. iTunes, fantastisk, det var også meget essentielt. Du skulle bruge den. Du skulle bruge iTunes, hvis du skulle have iPod eller iPhone eller iPad. Der skulle du i gamle dage. Det er ikke så mange år siden, men for at kunne sætte en iPhone eller iPad eller iPod op, ligesom iPod nu, ikke? Der skulle du bruge iTunes til at kunne sætte den op. Så senere så kom det, så du kunne gøre det trådløst. Så det behøver du sætte i, og nu kan du så bare gøre det på selve device'en. iPod Touch i hvert fald, tror Nano og Shuffle, der skal du stadig køre det ind. Køre det ind med iTunes. iTunes er et fedt program, og det bliver stadig ved med at udvikle. Nu er det Apple Music, og der var en grund til, at det ikke er blevet omdøbt til Apple Music-appen. Det er jo fordi, der stadig er iTunes Store med musik, den findes stadigvæk jo, og film og podcast og alt det der. Skide fedt. Og det var det primært. Skulle du have en iPod, skulle du også have iTunes. Sådan var det dengang. Det er det ikke mere. Det var det. Vi ses i morgen. Jeg skal også have sat det der op. Jeg kan ikke lige finde ud af, hvordan fanden jeg skal have sat det ordentligt op. Og røg æsset. Vi ses i morgen. Tænk anderledes.